Batmans komplekset i Lisbjerg. Så jeg har mødt Batman for nylig her i skoven. Folk tror bare ikke på mig. De tror, jeg er ret sindssyg. Så nu vil mig og mit kameracrew på rigtig mange mennesker, som jeg ikke nævner tal på, ud og bevise, at Batman, han bor i skoven. Og det er ham, der er skyld i, at Lisbjerg ikke har så meget kriminalitet nu til dags. Ikke gå hen mod søen, det bliver meget mudret. Det er allerede meget mudret lige der. Damn, bro. Det er Danmarks reneste sø. No. Det er Danmarks mindste rene sø. Bjørn, hvad betyder det her sted for dig? Det var her, hvor jeg så for første gang. Lige derovre over træerne. Jeg så ham komme flyvende. Først troede jeg, det var en flagermus. Og så kom jeg tættere på, at jeg kunne se, at han var alt for stor. Og så landede han nede på grusstien hernede. Og så kunne jeg se, at det var et menneske, der landede. Bare med en meget lang krabbe. Og på det tidspunkt var det ikke godt for mig. Men det var Batman, der landede i skoven. Det var omkring samme nat, da Trump blev valgt som præsident oprindeligt. Og jeg tror, at det er derfor, han kom herhen. Og det er også det, der fik mig lidt ud på det her eventyr med at prøve at finde ham. Film med noget, der kommer så midt om Kenny Street. Det er Dude, vi fandt det mest sindssyge. Vi fandt en solcelle midt i skoven. Jeg tror, det her var Batman lavede sin telefon op. Altså. Og det... Ja, vi er lige gået forbi den, og jeg fatter bare ikke helt, hvorfor skulle det ellers være her, hvis det ikke var Batman, som skulle have sin telefon lavet. Vi fandt i der tekst, og der står hurra og tillykke til mig. Og vi ved ikke lige, altså jeg tror, det er Batman, der har skrevet det, fordi han endelig ankommer til Lisbjerg, ikke? Og jeg tror, det har taget et stykke tid, siden han har skrevet det her. Og der er ingen andre herude normalt, så det er nok det. Det er nok Batman. Så Batmans hule er lige herovre. Jeg fandt den her forleden, og jeg tror, det er der, hvor han er. Det er lidt weird, fordi sådan, på overfladen ligner det lidt sådan, du ved, en crackdown, ikke? Men det er ret meget... Det føles som, der er noget gemt under, ikke? Når man går der, så føles jorden weird, hvis det giver mening. Og jeg tror, det er der, hvor Batman han faktisk gemmer sig. Så vi prøver at gå derhen og kigge nu, og så kan vi se, hvordan det ender. Flagermusefuglen. Okay, vi prøver lige at Okay. Hvor er vi på vej hen, Bjørn? Til der, hvor Batmans Batcave formentlig er. Jeg synes, der har været meget sådan, mange folk her, mere end normalt. Så jeg tror lidt, det bare har været andre, der kommer ud rigtig meget frem og tilbage. Og ja, du ved, sådan noget. Og det er derfor, jeg tænker, det er nok herhen, hvor vi skal kigge. Fordi det må være gemt et eller andet sted i nærheden af bygningen. Altså. Har det. Det er det her. Prøv at komme hen og kigge indenfor. Ja. Det er et gammelt toilet, men altså, det er her, hvor jeg har hørt mange lyde. Så, altså... Tror du virkelig, det her han holder til? Jeg tror ret meget, han beskytter hele Lisbjerg, men fair nok. Hvad var det? Åh, god! Åh, jeg vil dø, nej! Nej, ikke dø mig! Fuck!